Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille Jutlandia med Kim Larsen. Det kommer blandt andet til at lyde sådan her. Mega fedt nummer, men også et lidt kompliceret nummer. Der er 10 forskellige akkorder, der er 3 forskellige stykker, og så skal du lære det her lille tema, som jeg lige har spillet. Inden vi kommer rigtig i gang, så skal du starte med at gå ind og downloade en helt gratis PDF, jeg har lavet med både tabulaturet til temaet, og også med teksten og alle akkorderne og formen, så du hele tiden kan holde styr på, hvor vi er henne i sangen. Det kan du gøre ind på min hjemmeside guitartid.dk, så hvis du ikke allerede er derinde, så klik lige på linket nede under videoen og hop derind og download PDF-arket. Og så skal vi ellers i gang med at kigge på nogle akkorder. Du skal bruge en e-mol, og lige den her sang kan det faktisk godt betale sig at tage en e-mol med langemanden og ringfingeren. I hvert fald for det meste af tiden, så sæt den sådan der ud. Og ellers kan man jo også tage den sådan her. Hej og lange. Så skal du bruge en A-dur. En H-mol, og der kan du tage den åbne udgave sådan her. Eller du kan tage barré-udgaven sådan her. Så skal vi have gang i en C-dur. En G-dur. Og der synes jeg, det lyder bedst med den G-dur, hvor man bruger 2 fingre i bunden hernede. En A-mol. En E-dur. Og en E-sus4, hvor vi bare lige sætter lillefingeren på. Så skal vi bruge en D-dur. Og sidst men ikke mindst skal vi spille en H7-akkord. Ja, der er altså en del akkorder at holde styr på, men jeg tænker, det nok skal gå, og ellers må du lige springe tilbage og øve dem lidt hver for sig. Vi skal i gang med at spille stykkerne igennem, og vi hopper lige introen med det lille tema over og gemmer det til senere, og så starter vi med verset. Og som du kan se på det ark, du lige har downloadet, så er verset 8 takter langt og starter på en e-mol. Nu spiller jeg det bare ganske langsomt igennem. Jeg spiller 1 gang på hver taktslag, så jeg spiller altså 4 gange per takt. Der kommer en takt, hvor der er 2 akkorder i samme takt, der spiller jeg 2 gange. Men du skal bare spille lige præcis så meget, som du kan overskue. Det vigtige er at få styr på akkordskiftene lige nu. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, Det er altså verset. Lad os lige nappe det igen en lille smule hurtigere. 1, 2, 3. Det var i 19, 2, 3, super godt. Lad os hoppe hurtigt og elegant videre til broen, som er 5 takter, og det starter på en C. Vi gør præcis det samme. Jeg spiller langsomt igennem først, og så lidt hurtigere, så du kan øve dig til det. 2, 3, 4. Udstyr fra deler 2, 3, 4. 2, 3, 4. Her kommer broen lidt hurtigere. 2, 3, 4. Udstyr fra gælder til sag 3, 4. 4. Så mangler vi bare omkvædet, så har vi været igennem alle sangstykkerne, så kan vi komme til guitartemaet. Det er 8 takter, som du kan se på arket, men man skifter altså akkord 2 gange i hver takt. 2, 3, 4. Hey, ho, 4.
Der skal altså arbejdes lidt mere med akkordskiftene her. Et par gode fifs er, at når du skal skifte mellem G og D, tag den G, hvor du har 2 fingre på hernede i bunden, fordi så er din ringfinger nemlig det rigtige sted i forhold til D-akkorden også. Så kan du lade den blive liggende i de skift mellem G og D, og det gør altså ret meget, at man ligesom har en finger, der kan ankres her. Og den anden helt store ting er jo skiftet til H7, som godt kan være lidt en udfordring nogle gange. Og der vil jeg bare sige, at det er så en stor hjælp, hvis du tager den e-mol, hvor du bruger dine langfinger og din ringfinger. Fordi så kan du lade langemanden ligge, når du skal skifte til H7, og så er det faktisk ikke helt så slemt. Og så vil jeg lige sige, som et ekstra lille tip er, at hvis du nu synes, det er rigtig bøvlet at skifte til den der H7, så kan du altså godt slippe afsted med ikke at sætte lillefingeren på og bare bruge de 3 øverste fingre her i H7. Du skal den dybeste streng dog, det lyder fedest, ikke? Lad os også lige tage omkvædet lidt hurtigere, så du kan øve dig til det. 2, 3, 4. Hey, ho, for 2, så er der styr på versbrug og omkvæd. Så skal vi bare lige snakke en lille smule om strummingen, inden vi kan komme i gang med guitar-temaet. Og den strumming, som jeg synes fungerer bedst til Jutlandia, det er så den gode gamle ned, ned, op, op, ned strumming. Altså den vi også kalder lejrbålstrummingen. Den virker bare til næsten alting. Brug lidt tid på at øve den bare for sig selv. Læg en flad hånd, blød hånd over strengene, så de ikke siger noget. Og så sid eventuelt med en metronom sat til bare og strum derudad. Ned, ned, op, op, ned, og 1, og 2, og 3, og 4, og 1, og 2, og 3, og 4, ned, ned, op, op, ned. Sådan kan man jo sidde og hygge sig, og det gør virkelig underværker for dit spil, hvis du kan få din strumminghånd til at blive lidt mere automatisk, og det gør du altså bedst ved at træne den for sig selv. Lad os lige prøve at spille bare ganske langsomt et vers, hvor vi spiller ned, ned, op, op, ned. På de takter, hvor der er 2 akkorder i samme takt, der synes jeg, det lyder bedst bare at spille nedslag på pulsslagene, og så kan man komme tilbage til sin lejrbålsrytme bagefter, når man har nogle takter, hvor der bare er en enkelt akkord per takt. 2, 3, 4... Nu er det jo fristende at spille det hele igennem med vores nye strumming-rytme, og det kommer til at lyde mega fedt, men inden vi gør det, så skal vi altså lige have ramt på det her lille guitar-tema, som egentlig er et keyboard-tema, tror jeg nok, på originalen. Men nu spiller vi jo guitar, så nu bliver det til et guitar-tema. Temaet centrerer sig omkring den her e-mol-akkord, og der er det altså lidt vigtigt, at du får taget den med din langemand og din ringfinger, fordi vi skal bruge både lillefingeren og pegefingeren til at spille temaet på de lyse strenge hernede. Så starter man ellers med at spille 4 slag på de dybe strenge, vil jeg sige. Måske på de 3 dybeste strenge. Det er ikke så vigtigt, at du får ramt dem alle 3, men det er ret vigtigt, at det ligesom er fra det dybe udgangspunkt her på 6. streng. I øvrigt synes jeg bare, at du skal spille nedslag. Vi starter på det slag, der hedder 3 og, så det lyder sådan her. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og. Så kan vi skifte fokus ned til de lyse strenge. Vi spiller 2 gange med lillefingeren på 3. bånd, 2. streng. Og så rykker vi den ellers 1 tilbage, så den kommer på 2. bånd, 2. streng. Spiller 2 gange der også. Og så er der faktisk en lille pause. Og den kan jeg lige bruge til at fortælle, at vi jo gennem alt det her hele tiden holder vores e-mol trykket ned heroppe på de dybe snore, ikke? Så fortsætter vi ellers med at sætte pegefingeren på 1. bånd, 2. streng. Altså vi bliver hele tiden på 2. streng. Nu er vi nede i 1. bånd med pegefingeren. Der spiller vi 3 slag, inden vi letter pegefingeren og bare spiller de 3 nederste løs en enkelt gang. Lad os lige prøve det. Alle de slag sammen. Vi starter på det slag, der hedder 2. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3. Så skal vi bare sætte de 2 ting sammen. De dybe strenge og de lyse strenge, så har vi altså et helt lækkert guitar-tema. 1 og
2 og 3 Mega godt. Lad os lige sætte tempoet lidt op og se, om du ikke også kan være med der. 1, 2, 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4. Yes, og det lyder faktisk meget godt, hvis det får lov til at ringe lidt det hele. Det er okay, du behøver ikke tænke så meget på at dæmpe noget. Det du til gengæld skal være meget opmærksom på, det er det der med at få spillet på henholdsvis de dybe og de lyse strenge. Det behøver ikke at være super præcis. Det er jo ikke bare én streng, vi spiller på her. Men det er altså vigtigt for at få den rigtige lyd. Nu har vi altså et tema, et vers, en bro og et omkvæd. Og så kan vi faktisk alt, hvad vi skal kunne for at kunne spille hele Jutlandia med Kim Larsen. Og som du kan se på det ark, som jeg har lavet til dig til den her lektion, så er formen bare lige præcis de 4 stykker i den rækkefølge. Det kommer 3 gange, og så er der lige et ekstra omkvæd til sidst, inden vi rammer outroen, som jo også bare er temaet. 1, 2, 3, 4. Rigtig godt gået. Når man så kommer tilbage og skal spille sit lille tema som mellemspil, så kan vi faktisk ikke nå at spille de første dybe slag her. Så der går vi lige på et slag, og så bare ned til det lyse. Så det er ligesom mellemspillet. Vi skal gøre det lidt hurtigere, så du også har den at øve dig til, men inden vi gør det, så vil jeg lige vise dig en lille bitte finte, som kan få afslutningen til at lyde ekstra lækkert. Det er nemlig sådan, at det lyder ret fedt i slutningen af det her nummer at lande på en lidt anderledes e-mol-akkord, sådan lidt en James Bond-akkord faktisk. Det lyder sådan her. Ret fed akkord, ikke? Okay, lad os lige spille stykkerne igennem igen i et lidt raskere tempo, så du også kan øve dig til det. 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 og 4 og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Det var i 1949. 4 og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1.
hvis du er med så langt, så er du altså et rigtig, rigtig godt stykke af vejen. Herfra synes jeg, du skal bruge en metronom til at øve det op til 125 beats per minute. Det er nemlig der, hvor originalen er med Kim Larsen. Du kan også bruge Guitar Akademiets øvevideoer til at komme derop. De er rigtig, rigtig gode at øve sig til. Også hvis du godt kunne tænke dig at spille og synge samtidig, er de ret geniale, fordi du både har teksten og akkorderne på skærmen hele vejen igennem, og så kan du ovenikøbet spille sammen med Kim Larsen og bandet i forskellige hastigheder, så du kan øve det stille og roligt. Der er mange flere sange, du kan lære at spille inde på guitartid.dk, og der er også kurser og artikler og akkordoversigter og alt muligt andet, som kan hjælpe dig med at blive en bedre guitarist. Og så må du ellers have rigtig, rigtig god fornøjelse med at lære at spille Jutlandia med Kim Larsen.